Og velkommen til aftens show med mig, Øni McKillerman. Og i dag har vi en ny gæst i studiet. Det er min kusine Alma. Og Alma, hvordan er det at være med i mit show? Grimt. Kan du sige det lidt højere? Sig dog noget! Vi aftalte, at det skulle være et godt show. Så sig dog noget, Alma. Sig noget! Hvad med den sindssyge gæst, der bare sådan kommer ind midt i det hele? Du skal holde din mund, Alma. Der vil ikke tale til dig. Og vi stopper showet lidt før i dag. Nej, vi venter lige 10 sekunder, fordi så er det nemlig gået et minut. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.